her ligger vores købstad, og ligner de fleste af Danmarks andre købstæder, med sin havn og sin kirke, sin skole og sit folkeblad, og sit torv med Frederik den 7. På torvet ligger banken, og det eneste usædvanlige ved vores købstad er, at bankbestyreren er meget syg. Så syg, at han ikke kan komme over det. Han hedder Schmidt. Anders B. Schmidt. Herinde ligger han og strides med døden. Han skal dø i aften. Biografen har klokken 7 haft premiere på det super grinagtige lystspil Jeg elsker dig, Slobbert. Og om 7 minutter begynder en ny forestilling. Aftentoget fra København skulle egentlig være 20:43, men det er jo altid en halv snes minutter forsinket. Nå, den unge dame skal åbenbart være hos os. I Fjordbys velhavende kvarter ligger den syge bankbestyrers villa. Der er ingen hjemme nu. Familien er samlet omkring hans dødsleje på sygehuset. Jo, der er alligevel en hjemme. Ovenikøbet hans kælebarn, datteren Margit. Hvorfor er hun mon ikke ved sin fars dødsleje?